Halløj med jer, og velkommen tilbage. I dag der skal vi have kigget på de her små Shelly switches. Eller den ene hedder Shelly Wall Switch 4, og den anden hedder Shelly RC Button 4. Men jeg tænker, at vi tager dem sammen, fordi at, ja, de har jo umiddelbart lidt samme funktion, bare lidt forskellig udformning. Så lad os bare se at komme i gang. Og jeg kan lige starte med at sige, at det der er med begge de to her, det er, at de er begge to Bluetooth-enheder, så de kræver begge to, at man ligesom har en gateway, så for eksempel en Shelly plug eller et relæ, altså alle 230 volts enhederne, som understøtter det, vil jeg mærke, så de nyere generationer. Men dem har vi jo efterhånden kigget på i adskillige andre videoer, så jeg tænker bare, at vi kigger på, hvad der lige er i pakkerne, og hvordan vi lige hurtigt får tilføjet dem til vores smart homes. Hvis vi lige starter med at få unboxet den her switch her. Se om jeg får den ud. Det er altid minimal indpakning, når det gælder Shelly-enheder. Så der var lige de sædvanlige. Brugsforvirring, og hvordan skiller vi den ad, hvis vi skal skifte batteri. Og så selve kontakten. Og nu ved jeg ikke lige, hvor godt man kan se det på det kamera her. Men den har ligesom sådan 4 kontakter. Og så den her, den har glat bagpaklædning. Og her kommer vi ind til her. Går næsten ud fra det batterilåget, hvis ellers jeg kan få. Nå, det er da sikkert en rigtig fin måde at åbne på, hvis man ellers kigger på det her. Men det gider jeg ikke nu. Så fremt der sidder et batteri i, så skal jeg bare have den aktiveret. Hvis vi så lige tager den anden her og åbner med det samme. Så kigger vi lige. Og noget 3M-tape. Det var der måske ikke engang i den anden. Nej, det var der ikke. Men i den her, der var der rent faktisk 3M-tape med til at sætte den op med. Og så var der lidt af det samme. Og manual. Og så var der her selve 4-kontakt switchen. Og så en lille holder. Og eftersom at, jeg lige se om det er den her, der er magnet, eller om det er, det var selve kontakten her, der er magnetisk, så den kan man jo sådan set også sætte på køleskabet eller på alt muligt andet. Og hvis jeg lige kan finde en at sammenligne med, er, hvor har jeg sådan en? Hvis vi så lige tager sådan en her og sammenligner med. Det er dem, jeg har siddende rundt omkring fra Philips Hue. Og bare sådan lige for at sammenligne. Og så i øvrigt en anden ting, der lige er, fordi at i sig selv, så er sådan nogle aflange nogle her, det er ikke det, jeg synes er pænest. Jeg kan sådan set bedre lide den her formfaktor, men det er jo nok, fordi det er det, man er lidt er vant til med alle ens, fuga-ting. Men hvis vi tager størrelsen på sådan en fuga-ramme, bare sådan en enkel, så burde den her jo faktisk godt kunne være indenfor, hvis man kunne få nogen til at tegne noget 3D-print op. Nu er det desværre ikke min spidskompetence, så derfor så gider jeg ikke våge mig ud i at forsøge. Men jeg synes, det er interessant. Og lad os så lige få kigget på, hvis jeg lige får skubbet det her til side. Prøv at få tilføjet de her 2. Vi siger add device. Og så lad os da lige prøve include devices via Bluetooth. Og så lad os tage den aflange her til at starte med. Det gik lige op for mig, at det var, jeg troede, der var små huller til at stoppe noget spidst ind på de 2 kontakter her. Det er faktisk små skruer til at holde batterilågene fast med. Så det er bare mig, der ikke kan se en rygende fis. Eller også er det fordi, at skruerne de er sorte og meget små. Det er også en mulighed.
Men så bliver jeg jo næsten nødt til at lige kigge i manualerne for at se, hvordan delen jeg sætter den i paringsmode. Tryk og hold en tilfældig knap i 10 sekunder. Jamen, det prøver vi da. Jeg trykker jo lige næsten herover, for jeg kan se, hvad der er af enheder. Og det er ikke den der. Nå, jeg prøver da bare lige igen. Vi tager en tast, og i øvrigt så blinker den lige rødt her, inden lagde jeg mærke til, når man starter med at taste. Nu gik den rent faktisk i paringsmode, tror jeg, for nu bliver den blå. Så lad os se, hvad der er dukket op her. Hvilken af de her enheder er det så? Nå, men det er rart, når man ikke kan se det. Nå, men lad mig da prøve at parre en. Okay. Nu, stod der holdt den i 10 sekunder, og jeg holdt den måske 5. Nu kommer den så frem og siger device name. Så vi siger da Shelly RC button 4. Næste. Og jeg vil gerne have den der, som sidder i mit skab. Næste. Og hvis nogen skulle være i tvivl, det man vælger her, det er hvad for nogle enheder, 230 volts enheder, som den må bruge som gateway. Og vi siger den er på kontoret. Gem. Og så opdagede Alexa den. I found 2, Shelly RC button 4. I found 4, Shelly RC button 4. I found 2, Shelly Okay, gå amok. I found 4, Shelly RC button 4. Og det ser jo så ud til... Gå nu amok. Shelly RC button 4. I found 3, Shelly RC button 4. Den kunne Alexa virkelig godt lide, var. Det jeg ligesom kan se her, det er, at den er delt op i de 4 enkelte knapper. Og jeg klikkede lige på en tilfældig knap. Og så, det var 2'eren, det var 3'eren, det var 4'eren. Det ser ud til at virke fint. Den registrerer hver enkelt for sig selv. Det er selvfølgelig lidt spøjst, at den bliver tilføjet som 4. Men det er lidt som, hvis vi tager den der til at måle strømmen, jeg har nede i kælderen, til bilen, så hvis jeg tager den og finder den over i Homey, så er den også delt op i enkelte sektioner, selvom det jo selvfølgelig er samme enhed. Så nu er jeg også lidt spændt på, når jeg tilføjer den her over i Homey, om den så også bliver tilføjet som 4 enheder, eller om den bliver tilføjet som en kontakt med 4 knapper. Det kan vi jo næsten lige gøre med det samme. Vi siger, den skal på kontoret, der, plus ny enhed, Shelly. Vi kan jo også lige se, om den bliver forbundet via Wi-Fi, eller om den overhovedet kan ses. Gateway, wall display og plug, og det er ikke nogen af dem. Så det må jo siges ikke at være optimalt. Hvad så over i Home Assistant? Og her under Shelly-integrationen over i Home Assistant kan jeg heller ikke umiddelbart se den her. Så det tegner ikke umiddelbart særlig godt. Så lad os prøve med den anden og se, hvad den kan. Om den kan det samme. Nå, jeg har lige slæbt min telefon ind over her, så prøver vi da bare fra telefonen af i stedet for. New Bluetooth. Og så prøver vi at holde en knap nede. Der. Næste. Tryk og hold. Okay, det gik meget nemmere end via browseren, og browseren der var noget, der ikke virkede, så okay. Fair nok. Shelly, wall. Whoopty, er det 2 ord? Ja, det er. Switch. Dumme autocorrect. 4. K. Næste. Vælg en gateway, og det bliver også den herinde. Næste. Og kontor. Save. Okay, så det gik jo ret hurtigt lige så snart, at jeg rent faktisk brugte telefonen, i stedet for at prøve at bruge computeren og browseren. Og det ser umiddelbart ud til, at den bliver tilføjet på samme måde med alle 4 som enkelte kontakter i Shelly-appen. Selvom det godt nok ser ud til, at selve appen er det lang tid med at få afsluttet processen. Men jeg kan jo se om bagved på computerskærmen, at nu er enhederne ligesom tilføjet. Og
Den knap virker. Den reagerer. Den reagerer. Og den reagerer. Så alle knapperne reagerer også. Så de kører tydeligvis igennem den rigtige gateway. Men så lad mig gætte på, at der nok er det samme problem som med den anden, at jeg ikke bare lige nemt kan tilføje den i Homey. Eller i Home Assistant for den sags skyld. Shelly. Og vi starter med at prøve Bluetooth. Fortsæt. Og nej, det er ikke den enhed. Den skulle forhåbentlig gerne være koblet til en termostat. It was at this moment that he knew. He fucked up. Okay, og nu har vi default. Jeg vide, hvad for en af dem det så er, den her enhed. Bluetooth bin. Så prøver vi også lige at trykke lidt på den anden, for at være sikker på, at den er vågen. Fortsæt. Default. Så får jeg jo lyst til lige at prøve at kigge ind i flows. Oprette flow. Advanced. Tilføje. Når. Bum. Vi har dem i kontoret. Action event. Der. Det var faktisk ret mange forskellige former for tryk. Så det er jo egentlig rigtig fint. Så lad mig lige tilføje en når. Kontor. Så vi tager den anden og se om ikke det er det samme. Jo. Det er totalt vildt det samme. Og så kan det også godt være, at det måske er grunden til, at jeg ikke kunne tilføje den, inden jeg softopdaterede den, hvis jeg ikke lige havde fået dem vækket, og at de så var faldet i søvn. Så lad os da også lige prøve at kigge over i Home Assistant igen, for det kan jo være, at de så også dukker op herover. Der er det vist noget med, at jeg skulle finde dem under BT Home, og så skulle jeg jo ind under, var det noget med, at jeg skulle ind under selve pluggen først. Det er så længe siden, jeg har gjort det her sidst, så Og hvad for en er så den sidste nye? Jeg kan da ikke huske, hvad for en plug. Eller jeg har måske kun en liggende herude. Så lad os prøve at konfigurere den. Og hvor delen var det så henne? Var det der? Det var her meget her. Så ind under Shelly, og så ned og finde pluggen, og så konfigurere. Og så over i den, der hed... Hvad for nogle BT Home Sensor er det så? Så er vi ude i præcis samme problem igen. Hvorfor har de ikke nogen ordentlige navne? Jeg har jo ikke en ærlig chance for at finde ud af, hvad det er for nogen. Har jeg noget stående her, der giver mening? 0FAA. Det var det sidste, den MAC-adresse der. Så den kan vi jo prøve at trykke på konfigurere. Kontor. Og hvad hedder den anden så? 6791. 6791. Sådan der. Se hvad for en af dem det er. Det er den her. Fordi de dukkede op, da jeg begyndte at trykke på den her. Okay. Så vidt så godt.
Så det vil sige, så virker den faktisk også i Home Assistant. Så lad os lige finde den anden af dem. Og det er den der. Så prøver vi også lige at trykke på alle knapperne her. Og så var de også der. Men altså, der var ikke et øje tørt. Så lykkedes det hele alligevel. Vi fik dem både i Shellys eget økosystem, og vi fik dem i Homey, og vi fik dem også i Home Assistant. Men jeg kunne godt lige se her med Home Assistant, at det lige er et øjeblik siden sidst, at jeg har pillet med de her Bluetooth-enheder i Home Assistant. Havde jeg nu gjort det lige for et øjeblik siden, så havde det jo givet sig selv, og så havde det gået super nemt og hurtigt. Og havde jeg lige tænkt over det her med, at man selvfølgelig lige skal vække enhederne, inden man søger efter dem, så havde det nok også gået en del hurtigere. Så fejl 40, fejl 40 og fejl 40. Men jeg synes også, I skal have lov til at se, når jeg laver dumme ting, og ting, der ikke helt giver mening. Jeg gider simpelthen ikke klippe det ud, fordi at, det behøver ikke at se ud som, at jeg får løst alting i første forsøg, og ikke lige skal sidde og tænke over tingene. Prismæssigt, der kan vi jo se, at den lidt aflange knap her, den ligger på omkring de 140 stykker, alt efter hvor man handler henne. Og den anden, den firkantede knap, den er så lidt billig hos ProShop lige nu, ser det ud til. Lad os lige prøve at se. Ja, det er den samme. Ja, det er det sådan set. Så det ser umiddelbart ud til, at de kan fås til rimelige priser pt. Men det var egentlig, hvad det blev til denne her gang. Og så skal jeg lige huske at takke de søde mennesker, der er medlem på kanalen. Alle jer, der abonnerer på kanalen. Og så ses vi bare en anden gang. Hej hej.